Ben, en kiste. Ui, det er julekalendertid. Jeg er bare så lækker. Nej! Nej, hvad laver du? Hvis du huskede efter, så havde vi lukket af. Ah, lad være, jeg dør. Så stop! Er du færdig? Ja. Du er dog klar, hvor tæt på det var, sådan at mig hjælp igen. Hvor er du vund? Ish. Har du mad? Ikke mig sådan. Hvad? Har du mad? Ja. Jeg har mad. Du har mad. Se, jeg har lavet dig dit helt eget værelse. Eller, jeg flytter derind. Fuck dig. Jeg har lavet mit helt eget værelse. Der er sne herinde, her. Au! Væk! Slår alt muligt. Så har jeg værelse herinde. Jeg har noget uld. Jeg har selv... Wow. Her. Gave. Nå. Vi skal afsted, Ben. Sophie. Det er fuldstændig lige meget, for vi skal slet ikke være her endnu. Det er fucking grimt. Kom nu! Det er grimt. Vi er på eventyr! Nej, ikke før vi fik til gulvet. Nu stopper du selv. Okay, så riv gulvet op. Det er ulækkert. Har jeg du ikke rød gulv? Vil du have svampe i huset? Nej, det tror jeg ikke, vel? Nej, jeg vil have rød gulv. Har du et hvidt uld med? Du skal ikke bare sætte rødt og... Har du ingen designstil? Jeg kan til at se en uldblok udenfor. Jeg har mere hvid uld. Jeg skulle gerne have to døre, jeg har to døre. Hvordan der? Og der. Og der. Nej, hvad laver du? Du vil sove i jorden. Nej! Gå i stykker! Gå i stykker! Hvorfor kan jeg ikke udlægge den? Men du er ikke ramt. Hvor er du streng? Det ved jeg. Jeg er en trold. Er du streng? Vi er søde med strengen. Du er bare generelt streng. Der mangler tre. Hold op. Der. Kom med dig. Der. Kom med dig. Lige der. Kom med dig. Tre. Lige her. YOLO. Du YOLO. Aaaaaah. Gå væk med dit fie ho. Se, nu kan jeg så sende en blok for mig. Vi skal slet ikke være her i dag. Ouch. Hvor skal vi så være? Vi skal på eventyr. Stop. Hest, gå væk. Pak dine ting. Hvilke ting? Hvilke ting? De ting, du vil have med. Hvilke ting? Vi skal på eventyr. Hvilke eventyr? Langt væk. Hvor langt væk? Gider du stop? Med hvad? Med det der. Hvad gør jeg? Kæft, du træls. Det er ikke sådan at være gammel og skæv. Du ved, min mus ikke virker. Så går jeg bare på eventyr uden dig. Nej, okay, hvor skal vi hen? Jeg går uden dig. Hvor skal vi hen? Jeg går uden dig. Hvor skal vi hen? Ud til havet. Jeg slår dig ud over verden, hvis du ikke stopper. Nu kan jeg ikke slå dig ud. Kalabumba! Der er en hest. Du skal bare følge mig, skal du? Eventyr, Ben. Ja, vent lige, jeg var lige i gang med at æde en hest. Jeg er på eventyr! Hvor eventyr. Er det henne? Og du er travlt, hva'? Så for Ben tager ud på eventyr. I'm on the way. I'm on the way. Here. Jeg ved, hvad jeg vil. Jeg er på vej. Here.
Vi skal finde dronningen. Ja, en lille cowboy. Midt i Antarktis eller et eller andet, der minder om det. Hey, ja, jubi, hip hurra. What? Det er ikke min fødselsdag, hip hurra. Jeg kan godt lide kinderæg, hip hurra. Hvorfor kan man dobbelthoppe? Det kan man, hvis du... Kæft for smart. Du kan sgu ikke dobbelthoppe. Jeg dobbelthopper. Du hacker. Det kan være fordi... At sneen, fordi det sner, så kan jeg. Du er en hacker. Jeg dobbelthopper. Du er en hacker. Dobbelthopper. Hacker. Jeg dobbelthopper. Så er du hacker. Nej. Men det gør det helt nemmere at bestige et bjerg. Du skal ikke færdig her, mand. Kom nu, Ben. Jeg er en trold. Ben. Ups. Hvad fuck skulle de hjælpe mig? Nu gjorde det bare værre. Gør det nemmere for dig at klæde? Nej. Lad være med at bygge mere. Du. Kom nu, Ben. Åh. Oh. Der er en ned. Er du med? Nej, jeg er ej. Ligner jeg en, der er med? Ja. Tænk, hvis du kom tilfældigvis faldt lige nu. Siger du, at falder selv. Kom nu! Ben! Hvad? Kom nu! Jeg er begravet. Kom nu! Jeg er faldet ned i et hul. Kom og hjælp mig. Ja, nu er du kraftet ved træls. Jeg er begravet, Sofie. Hvor er du? Jeg er her. Jeg kan ikke komme ud. Hvor er her? Jeg kan ikke komme ud. Hvor er her? Over dig. Ja, det er jo nemt nok at sige. Jeg kan se dit navn. Du går den forkerte vej nu. Kan du se, at jeg hopper mega højt? Du er rigtig tæt på mig lige nu. Har du lige grædt dig selv ned i et hul? Nej da. Hvor bliver du af, mand? Du er langsom. Woo! Jeg tager ikke nogen skade. Wow. Jeg skal give dig snebold, hva? Hvad griner du af? Jeg har en isblok for dit hoved. Hold op! Og så hold op! Hold op! Det var ondt. Oj. Hvad lavede du der? Woo! Nej. Kom nu! Du fryser hele havet til. Jeg ved, hvor vi skal hen. Du fryser havet. Bare rulle det til op igen. Når alt det her er slut, så tør det op igen. Det er hurtigere sådan her. Du er bims. Altså, du må gøre det for mig. Det er ikke mig, der kommer til at falde ned i sne. Sådan, ned i vandet og sådan noget. Altså, jeg er gammel parkour-trold. Jeg var verdensmester i parkour på et tidspunkt. Tror du ikke, jeg kan hoppe? Der er den! Hvor? Under os. Jeg kan ikke se noget under os. Den er lige der! Jeg kan ikke se noget. Gobbel! Jeg kan se nogle tentakler nu. Det er det. Vi skal undersøge dem. Hvordan vil du undersøge sådan en? Prøv at se, hvor flot det er, jeg laver efter mig egentlig. Det kan godt være det flot. Men det er også kinda skadeligt for alt andet. Er det skadeligt for? Der er ikke nogen dyr her i vandet alligevel. Der er ikke nok materialer. Jeg er heller ikke. Hvad laver vi så her? Jeg har lavet en snemand. Han hedder Olaf. Det er du bare så meget stjålet fra den der film der. Og du bare nederen. Nu dræber jeg din ven Olaf. Nej! Med en skjold. Døde han bare. Fuck dig. Så er vi her sulten.
Jeg vil betale dig for det. Tag mig for hvad? Giv mig mad. Her. Ja. I din betaling kan du få noget heldigt trolleørevaks. Ej, hvor er jeg glad. Fordi det har vi jo overhovedet ikke derhjemme, jo. Har du bare lagt en trolleørevaks af? Ja. Hvem ved, hvad det kan føre til? Det ved jeg sgu da ikke. Hvem vil ikke gerne have trolleørevaks? Det ved jeg sgu da ikke, hvad der sker, hvis man efterlader jeres trolleørevaks. Det ved jeg da ikke. Hvad skal vi? Jeg vil bare gerne kigge på de her egentlig. Du vil bare... Ja. Du er død for mig lige nu. Så død. Så kommer hente mig. Det var tæt på, hva'? Der var du tæt på at mærke sådan. Skub mig! Du er bange lige nu. Du er bange for fanden ned, før du når at lave is, hva'? Nu skal du bare tisk. Gør det ondt, hva'? Nej. Nå, så går jeg bare tilbage. Dum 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 dum. Okay. Der er mange af de der tentakeldæmser. Ja. De er sagt, at de overvåger øen og sikrer sig, at havet er så langt, at ingen kan forlade det her sted. At hvad? De ligger rundt om sådan det her sted, bare for at sikre sig, at de bliver ved med at strække havet så langt, at ingen nogensinde kan forlade det her sted. Det ved jeg noget. Vi skal ikke bygge et skib. Hvorfor skulle vi dog bygge et skib? Så vi kan komme væk. Vi skal redde stedet først. Redde stedet? Vi kan jo ikke bare lave et skib, som vi plejer. Det lavede vi da, da vi var fanget på jungleøen, ikke også? Ja. Der lavede vi bare et skib, og sejlede næsten væk. Og hvordan gik det, efter vi havde lavet et skib? Vi lavede et flot skib, og det var klar til at sejle. Indtil det fange i luften, ikke? Jo, men det var dig, der lavede dårlige æg eller sådan noget. Det var ikke. Det var isdrottingen, eller hvad pokker hende her skal kaldes. Der sprang skibet i luften. Ja. Du er klar over, hvis der havde været en isdrotting, eller en isheks, eller hvad fuck end du ævler om. Ikke også? Så ville det have været meget koldere. Det var fucking varmt, bortset fra at det hele tiden regnede. Ja, men hun bruger sådan, jeg ved ikke, hvordan man forklarer. Hun bruger solcreme, er det du prøver at bilde mig ind, hva? Du er da dum, du er. Du skulle da tæsk. Du kan ikke engang ramme mig, men så... Wow. Wow. Jeg stemmer for, at vi på den her sø slår lejr. Vil du slå lejr på en sø? Ja. Bygger bare et stort hus. Lige meget. Okay. Så, det var den ene mur. Nå, du er i gang med at lave det en gang der. Hvad mener du med en gang? Jeg laver ikke nogen engang. Hvad er du så i gang med? Det ved jeg ikke. Jeg er i gang med at udvide, så vi kan være derinde. Nej! Stop! Ikke mere nu. Fø. Okay. Hej. Jeg næsten bliver det helt til is. Jeg kan fornemme det. Det synes jeg er en dårlig dag. Hvorfor slog du mig? Lad være med det der. Stop. Sophie, det går ondt. Hvad lavede du derinde? Det ved jeg ikke. Men vi burde gå i seng, Ben. Ja, jeg skal bare være sikker på, at det her gulv ikke fucker op. Som alt andet, når man ikke gør. Når du er til stede. Hold da op. Du har det med at være ret uheldig. Sat du lige noget jord ind i mit snehus? Hey Ben. Det er anden advent i morgen. Advent? Hvad advent? Du ved, hver søndag i december måned. Nej, jeg ved ikke. Jo, du ved.
Jeg fejrer ikke advent der, hvor jeg kommer fra. Puff! Jeg er en trold. Puff! Så meget laver vi ikke. Vi spiser småkager og kinderæg og... kage. Det lyder altså meget kedeligt. Lyder det kedeligt? Puff! Hvordan kan det lyde kedeligt? Har du nogensinde smagt vores kage? Nej. Nej, for du ikke er trold. Okay, det var bare ondt. Kan vi ikke snart gå i seng? Jo, lige om lidt. Lige om 2 sekunder. Der vil Mokkendunja blive lige så ens, som du altid kun har drømt om. Hvorfor fjerner du sne for at sætte sne? For at sikre mig, at det er mit sne. Okay. Så det er mig, der har bygget det her, ikke dig, med dine mærkelige kræfter. Det gjorde du ikke! Nå, godnat. Og så går du bare ud. Jeg sover herovre i stedet for. Håber du brænder en voldsom ved. Godnat. Nej, nu begynder der at komme vand. Skal jeg komme og fryse det? Sofie, mit hus. Skal jeg komme og fryse det? Nej, jeg har ordnet det. Godnat.